Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite helt normalt duos for en gang skyld. Det er lidt tid, som vi har gjort det sammen med Noffen Gaming. Og vi havde nogle rigtig gode games i forhold til, hvad vi plejer faktisk. Det er sådan et par uger siden, der vandt vi faktisk en del. Så havde vi nogle dage, hvor vi ikke vandt overhovedet. Det gik lidt bedre i dag. Jeg havde et rigtig godt clutch til sidst i videoen med Stinkfisk. Jeg havde lige sådan, jamen havde gemt lidt på, og de er undervurderet, lad mig sige sådan. Hvis folk spiller arena, jeg ved ikke om de er arena, det er de måske. Så kunne jeg forestille mig, folk også synes, de er pisse irriterende. Men folk, de bruger mig ikke så meget. Det er den her uge, hvor det er, at de er så nemmere at fange, fordi der det der, at de er sjældnere fisk, de er så nemmere at fange. Så ja, de er nemmere færdige, og de er voldsomme. Det får jeg også se i videoen her. Jeg er simpelthen fat i det her skin, og det har jeg gjort ved at... jeg kan ikke godt sige det nu, fordi folk kommer til at spørge noget i kommentarerne. Hvor har du fået det her skin? Jeg har købt en kode på nettet. Husk noget, der hedder Ineba. Og det er ikke noget med reklame eller noget som helst, fordi de har ikke betalt. Det er bare... Jeg ved, at de sælger sådan nogle ting og sager. Og de er legit, så koster den 50 eller sådan noget. 60, 70. Jeg kan huske det. Det er ikke så galt. Nok nogle af de samme, som hvis den kom i itemshoppen. Så den købte jeg lige. Så overvejer jeg faktisk at lave et giveaway med det. Men problemet med det, og det er også derfor, det kom til at... I skal ikke begynde at skrive, at jeg deltager sådan ting, for der er ikke noget giveaway. Man kan ikke rigtig kontakte folk igennem YouTube. Så hvis jeg har en kommentar, så kan jeg ikke rigtig jeg kan svare jer på jeres kommentar. Og så kan jeg måske skrive, I skal skrive til den her mail, men så er der bare andre, der også kan skrive. Fordi jeg kan ikke skrive direkte besked til den, der nu vil vinde. Det fungerer ikke rigtig. Men når I har nogle gode idéer til, hvordan det skulle foregå, så kunne det godt være, at jeg kunne finde ud af et eller andet. Ellers er der nok ikke noget giveaway lige for nu. Det er noget her gleam med, hvordan det fungerer. Ja, der skal nok komme nogle giveaways i fremtiden, men det der med, at man ikke kan kontakte direkte, det er så lidt irriterende. Men ja, lad os komme i gang, og nu det er ganske udmærket, Stinkfisk, clutch. Den er A. Okay, godt nok. Det er fordi, der var rent meget, Hvad ting jeg havde? Ja, den har bare reset ved alle, eller ikke alle, men mange. Der var jeg også indsat den til, det var det drillede, men... Er den fin nu? Jeg tror bare, det er måske joinet gamet, og det hakket lidt. Jamen, den faldt også ned på stolen. Nå, okay. Ah, så er det sikkert derfor. Okay. Da jeg hostede, så røg det lige. Efter du hoster hårdt, mand. Ja. Der er jagtet ham. Jeg kan ikke ramme noget. Jeg har ramt noget. Jeg havde egentlig en minis til dig. Nå, jeg havde egentlig en medkit til dig, men ja. Det tager jeg bare, så får du minis. Det sidder jeg på her, du. Jeg kan til dig nu, for bare roligt. God teammate. Tak, Kønne, du er simpelthen... Tænk, at du giver mig medkittet, før du selv bruger det. Jamen, det... Wow. Ja. Du er bare number one. Keep hoppet medkittet. Jeg har fået medkittet med nu, bare roligt. Tak. Tænk, at du giver mig det, før du bruger det selv. vi har det sjovt. Ja, det har vi. Det er good banter. De er shockwaver. Og lige, hvis du vil... Jeg snakker lige med Woman her først. Kan du også lige snakke med en for mig? Bare sige, at jeg har givet dig tilladelse. Okay. Du gav mig big shield. Jeg tænker, det er for dig, for mig. Det var så lidt. Den ene er her med mig. Okay, let's go. Jeg skulle sige, den ene han er med mig, var, men... Jeg tænkte, det var bedre at headshot snipe ham. Det er rigtigt. Det er faktisk meget bedre. Hvad er den her med mig? Back. Ligesom mig, Gønne, du er bare cracked to go to the stakes. Der er en due til mig. Ja, der er andre tæt på os. What the fuck? Jeg fik den ene. Ja. Der er også nogle droppers, hvis det er ikke. Ja, men det havde de. Jeg skaber ikke ting selv. Jeg tager det fra andre. Jeg er sådan en Robin Hood. Hvorfor jeg giver det så ikke videre til andre igen. Du er faktisk en Robin Hood, bare som en tyv. Ja, lidt. Ej, så igen, fordi jeg har det med at dø. Og så er jeg jo sådan en god type, der giver noget tilbage til folket. Jeg er ret sikker på, at Robin Hood gjorde det ret frivilligt. Det er rigtigt. Det gør jeg ikke. Og væk med dig. Han stoppede i luften. Det er lige meget. Okay, super. Bare lad ham være nu, Fie. Jamen, nu Fie, bare lad ham være. Jamen, du har da gjort ham uendelig sur nu. Jamen, jeg prøver at sjukke ham ned, så bliver han bare sådan, og har sådan noget anti-knockback hack. Hvad fanden? Han har ramt, han har cracked. Nok. Øster bare. Luffy. Det er min undsvilling. Ja, altså, det kunne det have været, hvis han stadig på en anden måde. Det var Fluffy. Ah, ikke Fluffy. Hvad har det været? Fluffy. Fluffy boy. Her kommer Fluffy. Han dytter på sin vej. Der er folk, der fighter over e-crops. Jeg sætter mig i en busk, fordi jeg er rigtig god. Enemy spotted.
Enemy eliminated. Jeg er belastet. Nu er det lidt elektrisk. Han er i også gammel busk nu. Nej, en af dem måske. Jeg ved ikke, om det er den. Han er bare i den anden busk nu. Jeg skyder dem lige ramte ud. En, ramte en. Ja, jeg fik markeren på ham. Det er kun i kroppen dog. Helt vildt. Ja, jeg kan godt se det. Kan du være? Det er vores tag over os. Ja, men det er ikke vores væg. Nå, der er væggen. Åh! Oh! Masser af liv. Okay. Det er ikke vores væg her. Kom nu nok. Hit. Lol. Chokkede den ene ud i zonen. Han knocked. Nu når vi har to shockwave-buer, skulle vi så egentlig ikke prøve at komme op på high ground, så vi bare kan shockwave folk ud i zonen? Det kan vi godt. Nej, jeg bliver spammet. Shockwave den anden ud i zonen. Nej, så det var ham, der spammede mig, ja, så ja, det er han nok. Død. Han. Det er også uheldigt. Hvorfor, altså, hvorfor er der pludselig moving zones, altså? Det er stadig heller ikke vendt til. Jesus Christ, du var højt op, mand. Ja. Det er meget bedre. Fordi de har ikke tid til at kigge op. Nå, det er det første game, first win. First, ja. Første gang, jeg flyver ud til højre, uden jeg vil. Og bliver nødt til at trykke escape, så nu får jeg en lortelanding. Fedt. Og så taber vi. Pis. Se, det er sådan nogle ting, jeg bliver sur over. Der sidder du. Jamen, jeg havde ikke en pump. På en RPG. Let's go, champ. Yes. Fire skud tilbage. Det er meget bedre bare at pick X'en gønne. Det er det faktisk. Let's go! Wow, for satan da. Du er død. Det var ikke han. Jeg tror han har nade mig, så nade jeg mig selv. Og jeg fik nades i den keystore, jeg fik en RPG i. Så det her game, det er bare sådan en fuck you tal. Åh nej. Hold op, hold mere. De fik Neymar. Det er på Peter. Ja, de var også ude. De fik Neymar. Nej, der er stadigvæk. De har bare fået en RPG i normalt kist, de andre. Åh. Fedest. Nå, prøv at vi så gerne lande nu. Hvor du får en god landing. Okay. Déjà vu. Been in this place before. High on the street. And I was my place to go. Calling you. And the set is the mystery. Standing on the feet. It's the heart when I drive to be. Me. Déjà vu. Jeg er rigtig god i de høje toner, hvis du ikke har Det er faktisk der, du er bedst. Det er nemlig. Jeg er åbenbart så dårlig i de høje toner, at Discord vælger at sige nope. Yep. Ja, du får lov til at høre det hele, det. ja, der er ikke noget filter på dig. Det er lidt ærgerligt. Bare husk nu, vi stay alive. Stay alive. I dejlig. Ja, den her sang er på hjernen. Jeg hørte den i radioen. Jeg har fundet tre af dem, denne. Kan okay, jeg gerne have den ene, så. Jeg vil bare have den helt over i hjørnet, så jeg kan blive taget bagfra. Stayin' alive, stayin' alive. Ah, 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 ah. You can do it, but I will use my walk, I'm a woman's man. No time to talk. You ain't me. No time to talk, but I'm bound to bow. Bow, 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 your feet. It's alright, it's okay. You might look me out the way. You can't try to understand. New York. Can I have me need them? Ej, okay, du fik to. Det er fint, du redde os. Yes, because you pussy. Whether your brother or whether your mother is staying alive, staying alive. Feel the shit is breaking and everybody shaking you. Staying alive, staying alive. Ben, havde du ikke en tag? Staying alive. Jeg stopper. Nej, det er bedre sådan. Ah. Det er en vibe, kønne. Det er en vibe, der går lidt ud i halsen. Det er en vibe, der er skadelig for mig. Ja, det er ikke så godt. Og det er anden gang, jeg ser sådan en skin der. Er det samme hold? Det er det ikke, han. Han dør. Ja. Jeg overvejede bare lige, om jeg lige skulle finde frog. Så jeg skulle være en stinker. Ja, frog it. Det har jeg hele dagen. Uheldigvis. Jeg ramte ham med 85, den ene. Det er ikke det, hvordan, men det gør jeg.
Bloom. Ej, det er sgu uheldigt, at de lige dobbeltdinger mig der. Det er ikke fedt. Det var ikke meningen. Vent, var du bare lige en gamer? Jeg var en fucking laser. Lad du bare lige spray down? Ja, ved du hvad. Hack off rester, jeg har 2 medkits. Død i zonen, ham der. Oh, nice. Åh, jeg vil gerne have hans ting. Ja. Yeah. Det er lidt uheldigt. Men der er han på min bro. Nej, han død der. Nej, nej, han død nede. Og på sidste zone. Har vi mandstet det? Jeg har 350. Ja, yeah, jeg har det samme båd. Cracked. Har du cracked? Hallo, 1 HP. Ej, men helvede, altså. Det du skal bare spille selv, tror jeg. Jeg bliver stinket ud her. Ja, ja. Jeg det, var helt, det var helt oppe fra, at jeg blev skudt. Da jeg skudt efter ham der. Mest oh, fuck. Oh, wait, what? Oh, han kommer der. Wait, der er min shotgun. Hvorfor kommer han ind der? Ej, ah, det var okay. Jeg tænkte jo dem der op, der spammede ned. Så jeg tænkte sådan, jeg er det sikkert, hvad min kone her. Så kommer der bare en fucking fisk løbende ude på mig. Ude mod sol. Okay. Ja, ja, hvad pusher han den vej? Jeg har ingen idé. Der er nogen, der kører i den. En lastbil. Det er lige, de kørte væk fra zonen, så de må køre mod respawn-vanen, tænker jeg. Hvilken mechanical part er det? Jamen, jeg får altid en mechanical part. Han drikker 2 minis den ene. Åh! Jeg troede, du var hit! Nå, jeg er i boksen med siden af. Nå, skoldtrooperne er slidt. Hit it. Eller hvad? Nej, så er de væk. Stærk kønne. Det var fandme en lortevæg, den der. Kalde ja, der. Ja, den var jeg. Det er 30, hvor de edit den på der. Okay. Oh, no, bil! Nogle gange så kører de 0 km efter man har stoppet dem, og andre gange så flyver de bare afsted cross map. Ja, true. Du er makker. Makkert. Makker Robby. Det ved jeg ikke, hvad. Det er hende, der spiller Harley Quinn. Ah. Det er jeg har aldrig set det. Jeg har aldrig set den. Men jeg må indrømme, at jeg kender hende. Har du set Wolf of Wall Street? Nope. Jeg er ikke så kulturel, når jeg kommer til film. Det må jeg indrømme. Der valgte lige at tage tactical fall damage. Yes, det er også bedre. Der er en her. Nice. Han har en big tag. Dem der sidder i en zone og bare sidder spammet i kvarteret. De må også lige få det sig liv. Der var en, der var nok der. Tak. Mr. Zone Guy player, man. Jeg tror stadig ham den ene af bas, måske. Jeg er ikke sikker. Det går bare en sjov. Der er en bas, ja. Ja, ja. Nå, der. Bloom. Oh. Dunk. Bash. Der er 2 tilbage. Det er 3-2 solos. Han er ramt på lidt skjort. Mit Bloom virker bare ikke. Han er død. Nice. Mit Bloom, mand. Mit Bloom virker lidt til sidst. Ej, det er nok meget godt, vi fik ham nakket. For den der sløb-kont, den er så irriterende. For man kan ikke bare skrive folk ned og så lade dem lidt værre. For så er de skurte lige pludselig fuld liv igen, Nuffy. Skal jeg heal dig? Hvor er du henne? Nå, det er jeg og Robin Hood. Jeg stod af, mate. Jeg hjælper folk. Hvor... Jamen, jeg ved ikke, hvor jeg selv er. Ja, det er du oppe? Nemo. Nej, jeg er nede derfra, hvor vi kom fra. Ej, Nuffy! Der er den der. Når du har kigget ind i en væg. Jeg kan ikke rigtig... Jeg kan ikke gøre noget. Holy, I got you. Nej, jeg kan ikke stoppe, når jeg først er begyndt at gå ind i retten. Så skal jeg escape, og så går den ind, til jeg ikke går mere. Nævne... Eland. Here you say... Here you say... I want it that way. Now I can see fall in the pot. In the way that we used to be. Yeah. Der er bassen. No matter the distance, I want you to know. Nej, kønne, nu skal du ramme den høje. Let deep, let down, deep inside down inside of me. You are... I'm creepy. My fire. You want desire. God pose, den der. Er det en god pose? Den er rigtig god. Altså, det er sådan... Det er sådan en... Ja, chef's kiss pose. De er sådan helt... De er sådan helt... De er sådan... Helt hvide. Selv når du har suttet på den lidt, så er de bare helt hvide. Mm-hmm. Selvom det er lakrids. Ja. Hvor er det muk?
Åh, det var en god lille pause, der var inde. Mm. Prøv at tænke på, at vi havde ikke siddet her den dag i dag, hvis du ikke var en... var en dum nørd, der vidste alt om... Chillshock Live, Chillshock. Let's go! Hvad er det? True story. Nå, hvor skal vi hen? Og tanks i Fortnite. Oh. Wow, det lyder jo slet ikke irriterende. De har roots. Tanks er nok ikke lige så hurtige at kan jagte en over tværs af mappen. Nej, men Fortnite tank kunne sikkert godt. Hvis vi nu skal være helt ærlige. Ja, kunne det godt være, at vi vil have tanks i spillet. Okay, men vi gør lige sådan, så de kan flyve. Ej, det er ikke usynligt. Jeg er oppe bare. Ja. Helt herop. Jeg er en gamer. Jeg er en klatrer. Jeg er klatretøsen. Det er du. Jeg skulle jule sammen med. Så kom busken, du tager ikke. Kunne jeg ikke høre steps der, eller var det dine? Det var mine steps. Du egentlig hvad? Nej. Jeg synes, det er fedt, at man spawner med hvad hedder det, med Mats. Og jeg skal ikke bruge mig. Fordi det, jeg kommer til at sige nu, det er nok unpopular opinion. Men jeg synes måske bare, man skulle spawne med 100, men hvis der var en på hele serveren, der havde mindre mats end 100, skulle man spawne med det, så mange mats han havde. Ja, det er en unpopular opinion, det der. Ja, men jeg synes bare, det er mærkeligt, fordi vi har prøvet nogle gange, hvor jeg spawner med flere mats end dig, og det virker lidt mærkeligt. Ja. Sådan er det jo. Jeg har været død, og så her, du får lige, så du kan bare fucking outbuild. Kæmpe build fight med 100 mats, let's go. Der skal vi ned her. Oh fuck, okay. Ja, Kønne, jeg ved ikke, hvorfor du lige skulle derop, men det skulle du altså bare. Ja, cracket name, men de skulle, ja, de er begge to med mig nu. Ah, okay. Jeg tror bare, der sad en deroppe, så er der to og på samme rampe. Oh det, shit, Jesus! Hvad laver ham der? Nej. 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 Oh no, don't do it. Er der to der? Ja, okay. Det er der kraftede. Han havde 15 OB om der, den ene jeg skød ned. Og jeg troede bare, der sad en derop. Der var to. Det er jeg ikke klar på. Der er så en alligevel. Åh, oh, en cracked. Den er ikke nok. Er I klar? Han er på mig. Han er på mig. Crack. Ja. Åh, jeg skulle lige sige, Køn, hvis du dør her, så skal jeg overfinde en shotgun, inden jeg kommer over i. What the fuck? Det var da voldsomt, where, det where der. Where did they come from? Where did they go? Jeg ved, hvor de gik hen. Ja, det ved jeg også. De nej, det var de ja, begge så guldskar. Okay. Ja, nok. Så ved jeg godt, hvor de kom fra, faktisk. Ja, jeg har også en god idé. Du lige rammer. Det gjorde du. Lol. Og så kaster du den direkte ind i en Johnny G. Yep. Okay, sker der her, sker der. Fucker i. Hey, jeg rammer mig selv. Kønne! Hvad? You dumb bitch. Wait, tog du fall damage? Ja, jeg kørte sådan, var høj, og jeg hoppede samtidig med. Du burde tage med fall damage, ved du hvad? Selvfølgelig gør du det. Så hop ned. Ja, der skete ingenting. Hvad hvis du kaster på? Det kan være, det er det, der gør det. Okay. Husk at hoppe samtidig med. Okay. Så tror jeg ekstra højt. Ah, okay, så okay. Good to know. Det vidste jeg ikke, der var en ting. Så det er meme material? Det er det faktisk. Det er sådan, at jeg tager på, når jeg går offline. Det er sådan, så kan du ikke, så kan bitchen ikke ringe til mig. Det er dig. Ja, hvad har du at sige til dit forsvar? Det er guld. Jamen, det var da godt, du upgradede den køne, hva'? Det er ret fedt. Jeg er fucking sneaky, han ser mig ikke nu. Skal jeg lige være lidt nederen, hva'? Ja, godt lige. Ja, han ser dig ikke. Han skyder efter mig. Åh, oh, okay, der er også nogle andre kønne. Okay, bare rolig. Jeg tror, det er... It's time to go! 120 på den ene. Nice. Ja, det kan jeg også se. Jeg sidder lige og pushgamer herovre. Der er en bil. Jeg er på broen nu, ham der. Undskyld.
Jeg skal ind, så. Du bliver skudt i ryggen. Nu er fede. Ja, jeg har dig, brugmand. Det er dem her før. De er for to. Men jeg har heller ikke lyst til at leve alligevel, så det er fint. Jeg skal nok bruge stinkfisken. Bare nokker. Jeg får noget healing. Det er ikke den dummeste idé i verden. Kan jeg vise, du en kvinde? Fuck, de er irriterende. Ja, jo. Og virkelig undervurderet. Jeg er glad for, at der ikke er så mange, der bruger dem. Du havde... Nej, jeg fik ikke din... Så den shockwave boom med. Den har de ikke fået, eller hvad? Godt ramt. Tak. Altså, din stinkfisk er større end hans stinkfisk. Det er rigtigt. Man bruger nok heller boom i 3, faktisk. Det er lidt træt. Og det, jeg vil kalde tunnel vision. Og så alligevel ikke. Du skal bare danse. Danse. Åh, han peaker ikke igen. Det er ikke lige med det samme. Jeg vil gerne gemme min stinkfisk. Kølle, du er faktisk Dolph. Er Dolph? Dø med kølle. Åh, du skal ikke smadre min egen boks. Ja, det er sådan en Dolph, han siger. Vi har holdt tilbage 5 spillere. Yep. Og en RPG. Det er også fedt nok. Det tæller næsten for en spiller også. Ja, det er ikke langt fra. Er der nogen, der er nogen oppe, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor folk er henne. Ja, jeg er i min shop, Rebo. Han er død. Nej, skynder! Okay, de... Okay, de froede også, de to der. Altså, hvad skal han derude i stormen for? Det ved jeg ikke. Men problemet er, min stinkfisk, den fyldte jo hele den zone, de var inde i dernede. Ja, ja. Altså, men... de er virkelig underused. For kæft, de er strong. For de tækker så hurtigt, og deres range er så stor. Ej, det... Jeg tror, det går sent op for folk, at det ikke er en stinkbog. Ja, det tror jeg måske også, fordi de er altså ikke lige så farlige overhovedet. Ja, det er godt, godt. Det er godt. Det var et vaskeægte stinkfisk-klotch. Det er... Så er det også en god zipline, der lige er der.